Hvad hedder det? Fiskeolie. Så se, nu skal du have din fiskeolie, så skal du spise den. Kan du det? Spise den. Så skal vi se her. Så skal vi jo have 4 styk med lu. Prøv at se her. 4 styk. Ej, hvor er du dygtig. Du kan godt lide dem, de smager godt. Rigtig gode, ikke også da? Nej, der er ikke flere. Du har fået alle 4. Hvad? Nej, du må kun få 4. Så skal du have den anden her. Okay, så lukker vi den igen. Så skal du have din Bidro Børn. Bidro Børn, den er jo rigtig god. Den kan du også godt lide. Prøv at se. Så trykker farmor en ud til dig. Skal du have den også? Ej, hvor du guffer. Du vil bare have dem alle sammen. Men der er ikke flere der, farmor har her. Du må kun få en, ikke også da? Så har du fået det, du skal have. Så putter farmor dem hernede igen. Sådan. Ja, så kan du have med det der, ikke også da? Malou, hun er 2 år, og vi er jo bedsteforældre. Og vi giver jo vores barnebarn en fiskeoliepille hver eneste dag, og en vitaminpille. Og så giver vi hende Bidro. I fiskeolie, der har vi i kapsler, og vi har den i flydende form. Men hun er så glad, som I jo nok kunne se ved at spise kapslerne, så det er altså dem, hun får. Men hun kunne også have fået det i flydende form, hvor en halv teskefuld om dagen, lige ned i det saftevand, eller juice, eller vand, hvad man nu kan gøre. Og så er der lidt naturlige jordbær i, og det gør jo, at det smager godt. Og det kunne I jo se, hvor fint de gled ned kapslerne. Der er lidt jordbærsmag på. Så det er den måde, man kan tage fiskeolie på til børn, og det er fra 1 år og op til 11 år. Og som sagt, Malou er i 2 år, og det er jo ingen problem at give hende det. Ja, men du må ikke få mere før i morgen. Så skal du have igen i morgen tidlig. Og grunden til, at vi giver hende, det er simpelthen, fordi hun spiser for lidt fisk. Hun er ikke så god til at spise fisk, og vi har jo læst, og alle siger jo, at det er rigtig godt at få noget omega-3-fedtsyre. Så det er derfor, vi køber det til vores barnebarn. Og grunden til, at vi køber Bidro, det er simpelthen fordi, at hun er i dagpleje hver eneste dag, og sammen med 3 andre børn. Ej, men du må ikke få mere. Først i morgen, min skat. Du må ikke få mere. Kan du komme hernede i? Se her. Så. Ikke mere i dag. Ikke mere i dag. Fordi at hun er sammen med 3 andre børn i dagplejen, og så simpelthen for at styrke hende, så giver vi hende det hver eneste dag. Og Bidro, det er også naturligt hele vejen igennem. Så det har vi det godt med at give hende. Og hun er frisk og en dejlig pige, som I kan se, og vil gerne have noget mere. Nu må vi have det stoppe. Det her med lukken her. Nå, prøv lige at se legetøjet her. Se lige her. Ej, hvor er den fin. Kan du lige sætte den sammen med der? Hva? Kan du lige det? Prøv at se. Ja. Så kan du lige sætte den der op der. Sådan. Og fiskeoliepillerne til børn og Bidro, det har vi købt, eller det kan vi købe i Matas og udvalgte Matas og helsekostbutikkerne i Danmark. Og de danske webshop, der kan man også købe produkterne, så det er nemt at få fat i. Ja. Ja, der er bare ikke flere i. Kan du vinke til farfar? Vink til farfar. Kan du det? Kan du vinke til farfar?